Skærtorsdag er dagen inden langfredag, hvor Jesus bliver korsfæstet og dør. Jesus ved, at Judas vil forråde ham, og at han skal dø dagen efter. Og derfor samler han sine disciple, altså sine venner, en sidste gang for at spise sammen med dem. Jesus indstifter dermed nadveren, det vi også kender fra gudstjenesten, hvor vi får et lille stykke brød og et glas vin. Og Jesus fortæller disciplene, at de skal huske at mødes jævnligt, når han ikke er der længere, for at spise sammen og dermed mindes ham. Skærtorsdag er altså en fest for nadveren, kunne man sige. Men der sker også noget andet skærtorsdag. Skær betyder ren, og Jesus vasker disciplenes fødder rene. Det kan virke lidt mærkeligt for os, at det skulle være nødvendigt at vaske fødder inden et måltid, men man skal huske på, at det her det foregår i varme og støvede egne. Men det har været meget mærkeligt for disciplene, at Jesus skulle vaske deres fødder. Det var jo et arbejde, som ellers en slave påtog sig, eller måske en kvinde, men der er ikke Jesus. Jesus var jo herre. Men Jesus har en pointe med dette. Han siger, jamen den, der vil være alles herre, skal også være alles tjener. Det er ved at tjene hinanden, at vi hjælper hinanden. Man kunne sige, Gud har lagt kærligheden ned i hver enkelt af os, for at vi skal kunne hjælpe hinanden. Vi skal bruge den kærlighed på hinanden. Altså ved at tjene hinanden, løfter vi hinanden, der hjælper vi hinanden. Det skal skærtorsdag også hjælpe os med at huske på.